Hej. Lige lidt mere om de her bekymringer, som jeg har delt nogle opslag af de seneste par dage. Bekymringerne, det er egentlig vores frygtprogrammer, der skaber dem. De frygtprogrammer, som ligger i vores underbevidsthed, i vores cellebevidsthed, i vores mindset. Frygt er jo opstået af det, vi har oplevet igennem tiden, og som vi har på en eller anden led gjort til en sandhed. Bekymringerne kommer, de løber af med os. Frygtprogrammerne, de skaber også stress i os, og det gør bekymringerne også, fordi det hele det kører, vi kan ikke falde til ro, vi får måske ikke sovet, eller vi knokler derud af, eller hvilket mønster vi nu bruger til at takle tingene på. Nogle af dem er hensigtsmæssige, andre er absolut ikke hensigtsmæssige, fordi vi egentlig også får skabt mere og mere stress i kroppen, i hele vores system. Bekymringer, det er fortidens frygt, som projiceres ud i fremtiden. Jeg bliver tit spurgt, hvad gør jeg med alle de der bekymringer, jeg har? Og hvor jeg siger, et er at være bevidst om dem selvfølgelig, men et andet er også at finde ud af, hvad er det reelt af den der bekymring? Ved du, at det sker? Det er ikke så længe siden, jeg har haft en kunde, hvor der var meget forstyrret af bekymringsenergi og bekymringer for mange forskellige ting. Hvor vi snakkede om, at hvis hun nu lige stoppede op, vidste hun så egentlig, at det her det ville ske, eller var det bare bekymringer, som jo egentlig ligger i de der, på baggrund af de her dybe frygtprogrammer og oplevelser, der har ligget tidligere. Og når vi sådan begyndte, vi fik en snak om nogle af dem, og sådan ligesom kunne gå ind og sige til dem, er du sikker på, at det sker? Ved du, det sker? Nej, for bekymringer, de ved ikke. De er bare styret. Og hvis du sådan lige stopper op og trækker vejret en gang, så kan det godt være, at du kan se mange situationer, hvor du har bekymret dig om noget, som bare overhovedet ikke er sket alligevel, ikke? Men det handlingslammer for nogens vedkommende rigtig meget. Eller gør, at vi får truffet nogle beslutninger, som måske ikke helt er så hensigtsmæssige. Fordi det afbryder faktisk også forbindelsen ind til vores indre visdom. Den, der godt ved, om det nu er til højre eller venstre, vi skal gå, hvis vi lytter rigtig efter og mærker efter. Så bekymringsprogrammerne, dem er der noget at gøre ved. Det er muligt at med bevidsthed at ændre omkring det, eller få arbejdet endnu dybere i det, som jeg gør via mine behandlinger. Og det bliver også det, der bliver et af områderne i det forløb, jeg skal lave, eller er i gang med at lave, planlægge og få beskrevet. Så mulighederne er mange. Kan du have en rigtig god dag? Vi snakkes ved.